Jeg hedder Marianne, og jeg er her i Bhutan med en gruppe mennesker. Vi valgte at tage til Bhutan for at få en speciel oplevelse, men den oplevelse vi fik er meget større, end vi overhovedet kunne forestille os. De mennesker, vi har mødt, den måde de møder os på, deres venlighed, deres hjertelighed, jeg tror ikke, der findes lige nogle steder i verden. Den renhed, der er her i luften, i den biodynamiske mad, som er sund og nærende, og i de oplevelser, som vi får lov til at få, som er kulturelt berigende og autentisk. Folket lever meget autentisk i forhold til deres oprindelige kultur, og deler rigeligt ud af deres oplevelser og deres visdom og viden omkring, hvordan historien er i området. Vi er blevet inviteret ind i deres liv og i deres måde at være på af guiderne på Bogkajtur, som har arrangeret vores tur. Selvom vi havde en idé omkring, hvad vi gerne ville opleve, så er det blevet ved med at fylde på i hver eneste ledige øjeblik og har sørget for, at vi har oplevet ting, som vi slet ikke kunne forestille os. Desuden så er det faktisk sådan, at selvom man betaler et beløb for at komme her for at være her, så er alt, stort set alt, mens du er her, betalt. Du får god mad, du får te konstant, lækker kvalitet og venlighed og opmærksomhed. Alt, hvad du skal bruge for det her. Så der er ikke rigtig nogen ekstra omkostninger, på nær hvis du har lyst til at købe de utrolige billige souvenirs.